Jamen, goddag alle sammen og velkommen til den her video. I dag vil jeg vise jer mine våben fra alle de våben jeg har. Vi ser her, at jeg har den her L85A2 udmærket våben, faktisk vil jeg sige. Så jeg har taget foregrip på den, så har jeg kortet løbet af. Så har jeg et scope på, meget flot scope. Så kan den sådan lys derude foran der. Det synes jeg var en meget sej feature. Og så fejler jeg pænt meget igen. Men jeg ikke kunne forstå det freaking lys der. Men det, ja. Går vi videre til M16, som jeg altid kender. Jeg har stadig ikke fundet noget tekst på, jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det på. Undskyld, vi snakker hurtigt. I hvert fald M16. Dejligt på. Jeg elsker den utrolig meget. Den er virkelig awesome at have holdt alt muligt. Ja. Så har vi med M4. Som der bare, det er sig selv ikke, altså det er M4, den kender vi alle sammen fra Call of Duty og alle de gode sager der. Og der måske det var lidt flyve. Vi går videre. Colten 1911 kender I alle sammen. Det er perfekt. Det er virkelig awesome. Der skal ikke vide, at vi står noget, vi står frem. Men det er en belgisk M240 Small. Så sagde jeg, der er den. Som er, ja, det er egentlig meget sjovt og det var egentlig dejligt. Min våben der. Jeg skal nok prøve, jeg skal København og det der. Ikke mange videoer kommer op. Skolevok, alt det der. Vi ses. Alt det der. Vel. Ha' det godt. Vi ses igen. Og hej. I stemmer for mig lige i øjeblikket. Jeg vil bare gerne lige sige, at jeg nu har fået en abonnent endelig. Og det er jeg meget taknemmelig for. Jeg glæder mig utrolig meget til, at jeg skal optage noget mere. Og jeg glæder mig til, at der kommer flere abonnenter på kanalen. Men i hvert fald, jeg skal til der København der, og der er det. Og sådan skal det være vel, og alt muligt. Men det var det. Jeg kan lige sige, at jeg skal sige tak til alle, der har set med. Og vi ses meget snart igen. Så ha' det godt, og peace out. Og alt det gode, og husk at på. Ja, vi ses. Hej.